mig lidt til lidt jeg kan kigge på. Hej Kasper. God eftermiddag, Anna. Så er det blevet tid til vinduesvæske igen. Vi øh, forsøger at pusse vinduerne i vildskab, og det er som om, der bare ikke rigtig er... Øh, der, er, man kan ikke rigtig se noget til CV's kontor, og han kan heller ikke se ud måske. Nej, øh, men øh, vi, vi skal optage i dag, og vi skal tale lidt om øh, en anden griber, som vi bare vælger at kalde Ohi, gå ud fra. <laughs> ja, mindre tak. tak, tak nej. <laughs> nej. Jeg, jeg, jeg er utrolig glad for, at du vælger den løsning. Ja, det tænker jeg nok. Øh, og så skal vi tale en lille smule om, øh, om to danske spillere, øh, mm. som ikke er blevet rygtet til, men som bare lige måske er værd at nævne. Og øh, så kan vi jo sige her, at altså, øh, nu er, er der fem. 5-6 dage tilbage i transfervinduet, er du sådan begyndt at få lidt nerver på, i forhold til Kasper, om vi får landet det, som, som vi har snakket om så længe? Uh, altså jeg kan, godt være, uh, jeg kan godt tænke mit, vil jeg sige. Uh, jeg tror, uh, jeg det, det er ikke fordi, jeg, jeg tror, at uh, CV og hans team, ikke laver noget, eller er på. Jeg tror, at også, de har malet sig selv op i et hjørne. Uh, Altså jeg forestiller mig, at det er ligesom, uh, nu kan jeg huske, hvad er for en børnefilm, om det er krummerne eller noget andet, hvor der er en eller anden, der maler et gulv, og lige pludselig ender med at opdage, at hun har malet sig helt over hjørnet, øh, og skal gå over det her gulv. Øh, og det er lidt sådan, at jeg har lige nu, og det er lidt med samme øh, risiko, at jamen, nu skal vi se, at vi går over en meget glat gulv, efter at have over hjørnet, og øh, enten så falder han og brækker benet, og det er lort, eller også så og, øh, kommer han derfra med, med helbred i behold. Vi må se i hvert fald, Vinduesviskeren er øh, præsenteret af vores partner, Formatbiograf i Ballerup, Og Magdal Glas og Byg. Og øh, til sidste udsendelsen Vil jeg lige sige noget om øh, vores deadline øh, show, Som vi også har kunne lave, Fordi vi får støtten fra, øh, fra de her to partnere, Så dem er vi øh, selvfølgelig rigtig, rigtig glade for. Men, øh, Hvis vi forestiller os, at øh, se, vi, at han sidder derovre i hjørnet, øh, med Og man prøver at, øh, og vil rigtig gerne gå over det glatte gulv og prøve at se, om han kan komme hen til vores ven Ohi. Øhm, ham har vi jo ikke talt for om her i vinduesviskeren, selvom det er et rygte, der har lidt, uh, lidt tid på bagen. Men hvad er han for en spiller, øh, Kasper? Han er i modsætning til, øh, det trods for sin størrelse i øvrigt, øh, han er jo, det ligger omkring, nu skal man tage med ja, grænsald, om det er lige præcis det ene, øh, 1,88 eller 1,90, eller hvad det nu er. Øh, så det er ikke en angriber som forstå mig ret, det er ikke, fordi han ikke kan bruge hovedet, det er ikke, fordi han ikke kan hætte til bolden, men det er ikke den her, på samme måde, hvad skal vi kalde det, powerhouse, som især Sebastian Andersen, han, han var, eller er, og han er mere en, altså, hvis jeg skulle sammenligne ham med nogen, så aktuelt, også i Danmark, så skulle det være Niklas Helenius, som også har den samme fysiske ramme, altså lang ranglet, og det er jo heller ikke, fordi Helenius, han ikke kan tage en hovedstødstund, det er jo ikke sådan, det skal forstås, men det er ikke der, hvor man siger, okay, det er 190 cm, 100 kilos angriber, som bare bokser stopperne væk, men det er, det er lidt den her, hvad skal vi kalde det, spillende store angriber, som, som over her han er. Hvad for en type mål scorer han? Jamen, altså, det er, jo, det er jo, paradoxalt nok, øh, så det er ikke, det er ikke der sådan set øh, skinner igennem, og slet ikke på samme måde, som man, øh, som man kunne se øh, med og ser med Sebastian Andersen, i, og især i den her gennemgang, vi lavede af ham her for en, en lille måned tid siden. Øh, det er ikke, fordi igen, han ikke kan, men ligesom Helenius, så er det... Øh, så scorer han den. ikke, fordi han, øh, hvad skal vi sige, mosler sig, hvad skal vi sige, fri af ryggen, af en stopper, men mere fordi han placerer sig øh, hvad skal vi sige, klogt i feltet og så er Kvæg sin højde det er jo klart han har da en fordel altså, manden er jo han, han er jo op mod to meter høj øh, hænder mænd men han er langt bedre med fødderne og det er der han, han laver langt de største største af målene øh, det, er, det er boksmål øh, det er ikke en angriber som forsøger øh, altså, jeg, jeg, det er meget begrænset hvad han forsøger uden for, uden for feltet af øh, så det er også en angriber, som er afhængig af, det ved jeg godt, det er, altså, det er jo alle spiller det er alle angriber, men det er en angriber, som er afhængig af, at hans hold forstår og får sat ham op, og det er en angriber, som er afhængig af, at man har, sjov nok, en spiller, som magter de her øh, afleveringer til feltet. Øhm, og øh, så skal han nok også være der. Øh, han er god til at snuse som op ind i feltet. Øhm, men, men han skal ind i feltet, øh, og man skal ikke, han kan også godt, han kan også godt løbe på dem, det er jo ikke, fordi han ikke, igen, det er ikke sådan en, hvor han er stationeret i feltet, øh, men han skal bare derfor afslutte. Øhm, han kan også godt arbejde, han kan godt arbejde ned i banen, altså det, han kan fint fungere som, som opspillestation, altså det er ikke, fordi han er, det tror for det jeg sagde nu før, det med, at han ikke på den måde var et udpræget powerhouse, så er det dog en angriber, som selvfølgelig kan arbejde ned i banen, han vil gerne løbe i, i, i de her rum i hver side, som ja, altså, fodboldfagligt, så er det, så er det halvrum, men altså, han vil gerne ud og løbe i siderne, også i de her kanaler, der er ude mellem stopper og bak, men det er klart, at han skal helst stå, man skal helst holde ham inde i feltet, han skal ikke danse for meget rundt omkring. Og hvis jeg så må stille det samme spørgsmål, som jeg også stillede der i sidste uge, da vi snakkede Helenius øh, blandt andre, så øh, hvordan kunne du så se ham her passe ind på Brøndby's hold, og i forhold til de mangler, som Brøndby har? på angriberpositionen. Og nu er jeg faldt du er fuldstændig ud, så det eneste, jeg fik igennem til dig, det var, at du den sluttede af med at sige, Ja, det, det kan jeg jo godt gentage. <laughs> så, ja. Det kan jeg godt gentage. Er der hul igennem nu? Ja, ja det er der fint nu. Så vil jeg stille det samme spørgsmål, som jeg også gjorde i sidste uge omkring Niklas Elenius, da vi talte om ham. Nemlig, sådan hvordan du kan se, at Ohi eventuelt passer ind på det her brøndby og de mangler, der er på det her brøndby Jamen altså jeg vil sige Hver angriber der kan finde ud af At komme til afslutning af feltet Er jo fin Og hvis vi skal sammenligne Med de andre spiller, Så er det jo Det er jo lidt det her vi mangler Vi skal ikke have endnu en løber. Vi skal ikke have endnu en, en lille hurtig spiller Vi skal også have en spiller Som producerer de her skud fra feltet og ind i feltet Vi skal have en angriber som, som Hvis arbejdsområdet er feltet simpelthen. Og på samme måde som Helenius, jeg vil sige, jeg, altså det er svært at se om, om, om Ohi, han er lige så god, som Helenius er i det her connections med sin medspiller, til at Helenius er jo en mester i at falde ned fra Silkeborg, og lægge ned af til Jørgensen og, og, Valis og så videre. Det er, jo, det er, jo, igen, det er jo svært at se, altså det er, det er ikke, det, er, det er svært at vurdere indtil nu, men det er klart, så jeg synes, Ohi, hvis jeg skal sammenligne, med de spillere som der er rygtet til Brøndby Så er det ham og Helenius, Jeg faktisk vil sige Der er den bedste connection øh, Af de to Så man kan sige det er lidt en, en norsk mørk udgave Af, af Helenius. Så du ville være tilfreds med Hvis det blev øh, Ohi som, øh, som Brøndby hentede jeg synes, at man skal være realistisk og sige, okay, vi vil alle sammen gerne have øh, Lewandowski øh, eller, eller en anden topangriber fra, fra øh, verdenseliten. Øh, Men vi må også være realistiske og sige, hvad er det, der er muligt? Og hvis man ser på generelt på det øh, segment af spillere, hold op, det ringer. Yes, Kasper, nu har jeg lige fundet ind i et øh, lokal, hvor der er lidt mere ro på, end, øh, end der blev inde i stuen, da, øh, da mig han lige kom hjem. Men øh, du, du taler jo ret i positive vendinger om Helenius i sidste uge. Jeg kan også høre på dig nu, du taler i positive vendinger om, øh, om Ohisen inden for det mulige kunst i Brøndby i hvert fald. Er det de to nu, der er dine favoritter til, øh, til angriberposten? Ja, yeah, altså hvis vi, hvis vi ser på det uh, segment, som er muligt at komme uh, i, i berøring med for Brøndby, der er jo ikke, der er jo ikke nogen tvivl om selvfølgelig, uh, hvis Lewandowski står bange banker på døren hos CV, så er jeg sikker på, at CV nok skal åbne døren og finde kuglepinden frem, uh, hvis uh, Lewandowski vil gå uh, et par milliarder med i løn. Men uh, i det, den virkelighed, vi lever i... Uh, der er den løsning, der hedder Ohi og så Helene, hvis I sidste uge, det, det, det er dem, som tilbyder den bedste all-round-pakke øh, i forhold til til det, Brøndby måske har brug for, også i forhold til det, som man ellers har, og i forhold til, til den måde, man spiller på, øh, fordi Ohi er ikke en, øh, hvad skal vi sige, en øh, i udpræget grad øh, target man, øh, men mere en, en Altså hvis, hvis dem, der spiller fodbold med Andi, de vil vide, at uh, hvor Sebastian Andersen, han måske er en takket uh, spiller så er Ohe en uh, skarp retter. Mm, okay, yes. Så er jeg fuldstændig med <laughs> ja, på, hvad du mener. Så, så, så det, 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 det er det segment, ikke? Uh, fordi man skal, også være, man skal også være klar over, at med Ohe, man får ikke en, uh, en spiller, som i udprøvet grad heller sætter sin medspiller op. Uh, det er ikke et monster i uh, at altså lave skudassist, hvis man kan kalde det. det. Det er ikke øh, chancer, afleveringer, øh, en masse. Det er spilleren, der afslutter det, der bliver sat op. Øh, og det kommer også til udtryk i, at manden over øh, bizart 19.000 minutter seniorfodbold fodbold øh, får produceret, eller kommer frem til chancer øh, på Expected Goals på 0,56 per kamp. Det vil sige, godt og vel, hvad anden kamp kan man forvente statistisk set? Det er jo det, man skal være solse for, at gennemsnitsspilleren score et mål, og han manden leverer præcis 0,56 mål, igennem 19.000 minutter seniorfodbold, og det er altså okay, siden 2015. Selvfølgelig er det, det er jo klart, det er fra hans øh, stille og rolig opbygning i norsk fodbold, hvor han, jeg tror, han har en enkelt sæson i næstbedste række i 15 eller sådan noget lignende, men, men stadigvæk, det siger altså lidt om, at siden 15 har manden spillet 19.000 minutter fodbold, kommet frem til chancerne, og scoret det, man kunne forvente. Det er ikke en over, øh, altså det er, ikke, det er ikke en above average afslutter, men han afslutter lige præcis det, han forventes, og det som er væsentligt at sig ved, en ting er afslutningerne. Mange spillere afslutter i en relativ ens kvalitet, men det er, at han kommer frem til chancerne, og det er det, vi har brug for. Det er en spiller, som også formår at generere chancerne, så skal han nok dem med, når det er. Mm. Og så lige for at følge op på, øh, på, på de nyheder, der har været omkring Ohi her på det sidste, så kom det frem i går torsdag, at... Øh, det skrev Ekstrabladet, at øh, han angiveligt ikke var tilfreds med lønparken i, i, øh, i Brøndby Men øh, det er altså heller ikke fordi, at han har skrevet under nogle andre steder endnu øh, og der, Så, så det, det tyder ikke på, at der er en afklaring på det endnu øh, Det kan jo også være en agent, som lige afsøger øh, markedet for at se, hvad altså, er græsset grønnere på den anden side øh, Men... Igen, Brøndby kan jo heller ikke tillade sig at vente alt for længe, fordi det, man gider ikke at stå på deadline-dag og få et nej af pigen, man gerne vil danse med, vel? Nej. Øh, og det er også det, som. Øh, det er jo svært at vide, hvad der foregår bag kulisserne. Øh, der er jo ikke. Øh, hvad han du har lært, at sidder i en CVS-kontor? Vi aner ikke, hvad, hvordan manden han har planlagt øh, strategien i forhold til det, og vi aner ikke, hvordan man eksekverer øh, transfervinduet. Jeg er, lidt, jeg er lidt træt af, at man står fem dage før, og det er her, man skal lukke øh, luk handlerne. Altså, det er jo lidt et eller andet sted, du vil have købt et hus, og man kan ikke rigtig, og man, og man jabber tilstandsrapporten igennem, ikke? Altså, mm -hmm. det, det kan jeg godt være lidt træt af. Ja. Det gjorde man så angiveligt ikke med, med Andersen Altså den tilstandsrapport Åh øh, nej ikke for, den fysiske tilstandsrapport nej, Ik ikke den fys nej ikke Ej, og, Ej, det her Jeg forstår hvad, yeah. hvad? hvad støder, du mener øh, Hvis vi lige skal blive ved angriberposten Nu kan jeg jo høre at øh, der, Du har to favoritter øh, De minder lidt om hinanden Øhm, ja. Og det er ikke fordi, at der er et rygte omkring ham her, Sebastian Grønning, men BT har i dag skrevet, at han er blevet løst af sin kontrakt i, var det Sydkorea, han var røgt til fra Viborg i januar. Øhm, så han... Su ja, Suvong Blue Wings. Ja, pissegodt, øh. <laughs> Men øhm, altså... Det har jo med det samme fået spekulationerne i gang, fordi en transferfri spiller og Carsten V. Jensen, øh, det kunne godt rime, men kan Grønningen rime på Brøndby? Øh, Eller må lige understrege igen, der er ikke rygter, jeg har ikke læst et konkret rygter om det her. Men... Nej, det er jo det kun noget, vi samler op, fordi den nu lige er, er, er nu er fritstillet, øh, og han er angriber. Øh, nej, jeg, altså, så er det igen øh, en, som øh, man siger, øh, der er noget, nogle muligheder i det, og der er noget udvikling i det, osv. Øh, Grønning er ikke nogen dårlig angriber, men han er også en angriber med en utrolig øh, kort øh, track record i Danmark. Øhm, nu øh, har jeg lige øh, et tidvindue åbent i forhold til den her optagelse, og det er jo, vi er jo i i, øh, i maj 2021, hvor han spiller sin sidste første editionskamp. Mm. Øhm, og, og før det, så er det altså, øh, så er det altså skive og øh, have brug øh, på nær noget, noget, noget ungdomsfodbold i OB. Øh, i og yes, altså jeg i forhold til det, Brøndby har brug for lige nu. Grønning kunne sagtens fungere i mange andre scener. Men lige nu, der, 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 vil det være en usikkerhedsfaktor. Igen, jeg siger ikke, at det ikke kan lykkes, men det er bare, at det, det, er en usikkerhedsfaktor, og det er en angriber, som har haft, der er rigtig meget potentiale i ham, det viste han sidste sæson, men der vil så også ved det potentiale. Det er ikke noget, hvor man siger, at vi ved, hvad vi får det her. Han, har ligesom, at han afleverer et, et, CV til CV, der siger mål det gør, det gør Ohi, det gør Sebastian Andersson på, på, igennem længere tid. Der må jeg bare sige, Sebastian Grønning, den er usikker. Det er den. Og der, i den nuværende situation, der kunne jeg godt nok finde nogle bedre kort at gå med lige nu, eller i hvert fald nogle kort, der heller ville gå med. Ja, det virker lidt som, det kunne blive endnu et, et projekt, og det er jo ikke et projekt, vi har brug for lige nu på den der indgangspost. Det er mere en, en proven målscore, som Helenius eller Ohi eller Andersson. Ja. Men øh, ja, så og, og, og noget der kom bag på mig faktisk, det er at han er, han er alligevel 25 år. Så øh, så, så det er jo lige før, at han også går ind under sådan en performance spiller ting ej, ej, men, og så bliver altså, for ja. forventningerne bare lidt anderledes, altså og mm. så er der ikke lige så stort videresalgspotentiale som hvis han havde været 20. Nej, altså i forhold til forventninger øh, så ville det skuffe mig. Mm. Så lad os, øh, lad os parkere den og, øh, og hoppe videre til øh, 10'er-positionen. Det er jo ikke en position, hvor der har været lige så mange rygter, som der har været på angriberpositionen, men vi ved, det er en position, Brønby øh, kigger på. Øh, og så var der et meget løst øh, fanrygte i går på Twitter om, at det måske kunne være Vito Mistrati. Som var en yeah. mulighed. Så kan vi lige vende ham hurtigt. Altså Kunne det overhovedet være aktuelt? Han har jo kun været i Rumænien i et par måneder. Men øh, angiveligt øh, skal han væk igen. Ja, øh, altså jeg synes jo... Øh, jeg synes jo sagtens, det var en mulighed. Og jeg synes jo, at... Lige for at en ting fast. Øh, det har jeg set nævnt flere steder. Øh, nej, han er ikke noget... Øh, altså hvis du tager som... Øh, hvad skal sige? Hovedegenskab. Øh, så er en spurt øh, i forhold til sådan accelerationen. Det er ikke, nej, det er ikke hans trademark. Det er ikke jobbe øh, i en ældre udgave. Øh, det er ikke en helt i farten. Men, men man skal også passe på, at man ikke gør ham langsommere, end han er. Øh, fordi en ting, der er ret væsentlig med, med, med Vito, det er, at nej, det er ikke en eksplosiv topfart, eller de nævnte spillere, jeg lige kom igennem her, men det er altså stadig en spiller, som, som har en, altså en jævn, altså helt almindelig jævn fart, altså fin fart, men han er også en spiller, som, og det er mere væsentligt, øh, evner at bevæge sig i, nu ser jeg, høj fart med bolden ved fødderne. det øh, fordi en ting er, at du har dybdeløbende, øh, og helt kan spurgte for alle, men, men så og øh, han, har altså, øh, han har altså teknikken, han har en, en, en smuk teknik til at kunne drive bolden fremad. Han tilfører øh, netop øh, igennem øh, mange Superliga sæsoner den her. Det kan man se på, altså hvis man ser på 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 tallene, altså data bagved os. han laver de her, nu hedder det, hvad hedder det, progressive løb, altså hvor han, hvor han har bolden og driver den fremad. Øh, det, det gør han øh, flere gange per kamp. Han er han har teknikken til at kunne gøre det. Og det er det, jeg synes, der er væsentligt. Nej, det er, det er ikke en, et spurt monster, men, men, men man skal altså også passe på, at man ikke laver sin egen sandhed om, at han øh, er Kim Daggårdsk øh, langsom og, og nærmest øh, løber baglæns øh, frem af banen. Øh, og det er det, jeg synes, der er det helt store plus ved ham. Det er, at han, har, han, han kan altså have bold med fødderne og drive den fremad. Brøndby har mange dybdeløbere. Brøndby har mange spillere, der gerne vil søge bagrummet men, men man har, vi har også brug for nogen til at, at, at hvad skal vi sige, finde, finde medspillerne. Øhm, der, hvor, hvor Vito han også excellerer, det er arbejdet i de her mellemrum. Nu vil vi se, tage en ting. Brøndby er i langt overvejende del af, af de kampe, som vi spiller i Superligaen. Der er de, man i, i hvad hedder det, på, på boldbesiddelsen. Altså man har en dominerende faktor på boldbesiddelsen. Det ser vi i gang på gang. Ja, det ville være rart med en jobbe igen Det vil, det vil jeg skønne mig at sige Men det er jo bare ikke der vi er lige nu Og det er jo ikke der man har råd til at købe Fordi han koster jo sjovt nok 50 millioner Og bliver solgt til bundesligaen Men vi har brug for en spiller der opererer i de her mellemrum Og hvis vi kigger på den nuværende trup Vi har Otter som vi kan Altså fodre svin med Som vil løbe i dybden Eller som arbejder Boks til boks Men vi har ikke særlig mange Hvis nogen næsten øh, midtbanespillere, som kan operere i de her mellemrum, altså mellem forsvaret og midtbanen hos modstanderen, kan modtage den, kan vende med den, kan gå ned i banen, kan vende op i banen, kan finde sin medspillere i siderne. Det er en spiller, Vito, som producerer de her afleveringer til den sidste tredjedel af banen, som vi savner, og generelt afleveringer i øvrigt til feltet, øhm, som vi savner. Det er en spiller, som i hen over sin karriere i Superligaen er blevet meget bedre til at søge boksen. Øh, da han kom frem på banen. Altså, han har jo ikke spillet 10'er i 10 år i Superligaen. Men da Randers begyndte at sætte ham frem i banen, begyndte han også at komme til chancen. Han er en klog spiller. Han er god til at komme i feltet, basere sig. Nej, han er ikke, igen, han er ikke kæmpe stor. Det er han sgu ikke. Men han er god til at finde de ledige rum, der er. Han er klog. Han er fodboldklog. Og det tæller ekstremt meget. Han har en god teknik. Han har et godt spark på distancen. Øh, han, han, tilbyder en pakke, som igen, så kan vi slå på den samme tromme, som vi har spillet på nu, øh, eller som vi har spillet på et stykke tid. Selvfølgelig er der, der bedre spillere. Selvfølgelig er der det. Men hvis man kigger på, hvor det er, Brøndby er, og hvad, hvor dansk fodbold hele, hele, tiden er, medmindre du er øh, spiller på, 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 Østerbro og skal spille Champions League, så har vi, er vi også et sted, hvor vi har brug for nogle, nogle spillere, som kan overhovedet kan bringe os i nærheden af at komme op i toppen af tabellen igen. Og der vil jeg sige, at jeg synes, Vito er, er, ekstremt positiv. det eneste, der taler imod dem, men måske også for, det er, at er, han er 30, øh, bliver 31, tror jeg faktisk i år, men det vil sige, og ja, det tæller sig måske både for og imod, men man kan sige for, erfaring, imod, det er jo selvfølgelig, det er jo ikke en, en spiller, som man scorer et kæmpe stort uh, vidersal på, men vi har brug for den kvalitet, vi har brug for en, en midtbanespiller, der kan i de her små rum, øh, og som, som genererer de her, som vi har brug for, altså han genererer skud sidst, han genererer uh, expected goals, altså afslutninger, Øhm, han er en god possessionspiller Til når vi er har de her kampe Hvor vi skal nedbryde modstandernes forsvar Han kan operere inden mellem øh, Nu lyder det næsten sådan militærsk Men han kan mod operere mellem fjendens linjer øh, Frem for at have spillere Som kun opererer på siderne øh, Ved dybden øh, Ved bagrummet øh, Så jeg, jeg er positiv øh, jeg, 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 vil, jeg vil sige at jeg har sjældent hørt Et fire minutters øh, rant Fra Kasper ja. Pedersbæk Om øh, en spiller, så enten er du virkelig vild med Vito Eller så er der virkelig, virkelig meget behov for Generelt at vi bare henter en tiger, Som kan nogle der, af de ting du siger Der, der er jo, behovet er der jo. Det er jo, det er jo det er jo affødt af, at det er der Fordi selvfølgelig vil jeg da også gerne have Den der sydeuropæiske spiller Som kommer ud af det blå Eller øh, en eller anden Som man ikke har hørt om, eller en eller anden svensker Som sidder fast i anden bundesliga Men så bare på stedet helt vildt godt i andre steder Men man må også lige sige, hvad er det, vi kan få og, og i, i, de rammer, der, der, der er jeg ganske positiv over for, for Vito Hammershøi, vi starter til. Det skal lige sige, der, er, der, der, er nogen, der har skrevet lidt om, at det, han ikke må skifte eller nødvendigvis spille før til vinter. Uh, har du styr på de regler, Kasper, i forhold til nej. klubskifter og sådan noget der? Det er noget med optræde for to klubber, uh, på, mere end to klubber på en sæson. Jo. Og jeg tænker uh, bare, at han har jo ikke optrådt for Randers i den her sæson. Nej, og altså, så det er... Sig, altså, jeg tænker ikke umiddelbart, at han skulle være i farezonen, øh, ja. hvis det var. Æ, så, så det kan jeg ikke forestille mig, fordi han er jo skiftet til, øh, til de der kluj eller hvad de hedder. Øh. Men I må da lige rette os, hvis øh, vi lige rigtigt os lige rigtig gode. Som sagt, vi vil, bare lige, vi vil bare lige tage den med, øh, sådan ind fra højre, øh, så... Øh. Så kan det være, at vi følger op på den øh, tidlige næste uge, hvis det er, at øh, der rent faktisk bliver nogle konkrete rygter ud af det her. Men øh, nu har vi i hvert fald vendt øh, verdenssituationen. Vi skal have en angriber. Vi skal have en tier. Ja. Øh, vi skal måske også have en venstrebak, men der skal i hvert fald ske noget. Det, det skal der. Og øh, hvis ikke der sker noget, så øh, så far øh, ikke øh, bare skubbet, han er også sur. Og øh, Kasper, så skal vi jo lige tale lidt om deadline day på onsdag, fordi der, øh, vi plejer jo at sende live det gør vi som vi plejer. Vi sender live fra 21 til midnat. Men den her gang så har vi også mulighed for at invitere publikum med ind, mens vi optager derude i formatbiograf. Det er en verdenspremiere. Og det er i hvert fald en Brøndby verdenspremiere. Ja ja. Og der er mulighed for at købe to slags billetter. Enten kan man købe standardbillet til 149, hvor man kan komme lige der omkring klokken 9. Der er en gratis vand, sodavand, øl og en gratis popcorn med i prisen. Og så tre timers øh, liveshow med, med gode gæster. Mark Strudal kommer øh, blandt andre. Æ, Kasper Pedersbæk kommer og analyserer øh, forhåbentlig på nogle nye spillere. Ja. Æm, og der kommer en masse andre øh, stemmer, som I kender fra Brøndby Lyd. Æm, ellers kan man købe luksusbilletten til 349, hvor der er øh, fri mad ad libitum. Der er fri øh, bar øh, i alt. Øhm, og der er fri øh, snacks, popcorn, øh, hvad vi nu ellers skal finde i en biograf. Og der mødes vi allerede fra klokken 18, spiser sammen, og der vil være lidt underholdning, inden vi så går på der live kl. 21. Så og jeg, vil sige, på... hvis, og jeg vil sige, hvis kvaliteten er, øh, som formatbiono øh, har leveret, da jeg var derude, så øh, er der penge at sætte på det. Billetterne kan købe inde på Formatbiografs hjemmeside. Øh, hvis ikke lige man kan finde derinde, så kan man finde ind på 3.dk, hvor man også kan finde linket øh, i en artikel, vi har lavet derinde. Så øh, jeg håber at se øh, mange af jer på, øh, på onsdag. Så øh, det var vist det fra den her uge, Kasper. Var det ikke det? Og så må vi se, hvad næste uge bringer CV. Ja. Vi, vi kigger på dig. Ja, jeg tænker, at vi optager en vinduesvisker tidligt i næste uge. Så noget mandag eller tirsdag. Øh, fordi så er der jo deadline-dag onsdag, og så kan vi følge op. Øh med en afsluttende vinduesvisker i øh, slutningen af ugen. Kan vi ja. ikke sige det? Det er der, hvor vi pusser vinduet for sidste gang i mm. 2022. Ja. Tak til vores partner Formatbograf og Magdal Glas og Byg, og tak til dig, Kasper, fordi du var med. Gør os klogere. Selv tak, og tak for i dag. Vi ses, og vi lyttes ved. ein bisschen fancy, ein bisschen